Yeah.
Fantastisk. I virker så tæt i dag, synes jeg. Det er dejligt. Har I fået... Ja, jeg har fået noget sex. Det er godt. Jeg skal ikke have noget sex, fordi jeg har nemlig en kæreste. Nej, og hun er på arbejde. Så der bliver noget som mig. Men jeg har skrevet en sang om hende. Jeg vil godt have lidt mere akustisk guitar her. Den hedder... Okay. Det kan være, jeg har sagt det til dig, at jeg ikke er nogen kæreste, men jeg har faktisk en kæreste. Den her hedder Baby, You've Got It. Steal, you've got it. Shall we
Who the answer? To come on up.
Fantastisk. Tusind tak, fordi I er kommet så langt. Jeg var virkelig bange for, at der ikke ville komme et øje. Det er altid. Men nu er jeg, og det er dejligt. Hej, det er godt. I ser også rigtig godt ud, synes jeg. Altså, I har taget sminke på, I har lavet bad. Ja, det er sikkert. Jeg har jo ikke altid stået her på den her scene. Jeg har også smurt leverpostejsmad og skiftet blæer og gået ud med skraldet og sådan noget. Og jeg har også været ude at handle på det her kæft. Eller hvad, jeg kan slet ikke køre selv, det skulle lidt om. Jeg har også været ude at handle i Netto. Favør har jeg også handlet i. Favør! Og jeg blev engang forelsket i en pige. Nede i Netto. Det er meget, meget år siden. Det var da det startede. Jeg synes, hun var så smuk og lækker og dejlig. Indtil jeg opdagede en dag, hvor jeg skulle op på side 9, så var hun der. Så blev jeg jo både mere vild med hende på en eller anden måde. Altså, det kunne jeg ikke lade med, fordi jeg kunne se hendes krop, ligesom, og det var rigtig god. Men det var også noget værre noget. Så jeg droppede og gulvede og handlede ved Netto, så handlede jeg i Favør i stedet for. Det er en rigtig dårlig butik, skal jeg sige. Skal I høre, hvad vi har
Skal I have et nummer til? Okay. Shaking in my thumb, oh.
Baby, you fade out. Baby,
20 gange. Vi holder lige en pause, så kommer vi tilbage.